Surprise. Hvad laver du her? Skat, hvem var det? Hvordan kunne du finde på at møde op hjemme hos mig? Jeg kom for at se dig. Jeg kunne da ikke vide, at du havde en familie. Hvordan kunne du ikke have sagt det til mig? Kom on, seriøst. Peter. Jeg troede, at vi var enige om, at præmissen var for det her. Det var... Så prøv at forklare mig, hvad er det for en præmis, du mener? Peter, for helvede. Det er... Det vi har, det er en virkelighedsflugt. Ikke? Okay, så jeg er virkelighedsflugt. Det er en pause for vores normale liv. Det er en parentes. Er jeg en parentes? Peter, hvorfor har vi den her samtale? Altså, hvad er det, du vil? Du ved det ikke engang selv, vel? Peter, jeg er ked af, hvis jeg ødelagde din aften, men du kunne virkelig have fucket tingene op for mig. Det her, det er mit rigtige liv, ikke? Det er min familie derinde. Så du siger faktisk, at jeg ikke er en del af det rigtige liv? Peter, jeg er en voksen mand. Jeg bærer ikke af. Så er du klar til at opføre dig som voksen? Så synes jeg, du skal ringe til mig. Og så kan vi have det sjovt igen.